Hej og velkommen til denne her video. Og jeg vil gerne prøve at stå på min nye Helis. Og der er to hjul på her. Så kan jeg bare begynde. Så kan vi starte med at køre. Og jeg er sikker på, at man skal stå sådan her. Men med mig så har man to hjul, så kan man bare stå sådan her. Så det er sådan rimelig nemt. Men så, man skal huske at have i hvert fald udstyr på hænder og hjul. Jeg har bare lige glemt den her til alt muligt, så jeg kan prøve at køre rundt i ringen. Okay.